Du kunne ikke også lige være stålsyn. Okay. Ja, det gør det ikke med normalt. Så ned, ja. Normalt kan man. Og så hvis du kan få din hånd til at balancere oven på min hånd eller et eller andet, så er der mere styr over det. Og så helst ikke der, hvor den lige deler sig. Nej, men her ja, lidt længere op faktisk. Lidt længere op. 1 cm længere op. Der. Ja. Og så har du ordentligt fat på vinden her. Ja. Med den der, så den ikke drejer. Ja. Ja. Sådan der. Yes. Og så ned. Fører du den lidt ned, ja. Lidt mere ned. Og lidt mere ned. Sådan at den gør modstand. Og så ind. Lidt mere. Og så, ja. Og så skal du sådan, vifte den lidt. Nedad. Så lidt frem. Og så begynder du at lave det der, hvor du skal skubbe. Jeg tror, du tror lidt frem. Så er det trække lidt tilbage. Der, ja. Og så tager fat i nålen. Må jeg slippe vinden nu her med venstre hånd? Nej. Eller jo, det må du egentlig godt. Ja. Og så tager fat i den hvide og den anden del, ja. Og er det her nu? Ja, og så prøver du på at eller nej, bare tage fat i røde. Jeg tror, den er ramt ved siden af, og nu gled den ud. Nå, ej. Vi kan godt prøve igen, skal vi ikke det? Jeg er ikke sikker på, at jeg kan. Jeg bliver altså lidt dårlig. Jeg håber, du prøver det her. Ja, jeg er faktisk lidt dårlig. Nej, jeg sidder og junker lidt. Ej, jeg ligger mig sådan ned. Ej, hvor er det dårligt? Ja. Ej, Louise. Du stopper ikke med at optage. Nej, jeg kan ikke stoppe den alligevel. Nice. Så. Skal du have vand eller et eller andet?